Hejsa og velkommen til min kanal. Jeg hedder Jeanette, og jeg har bestilt en mystery box fra Akena Design. Klunk. Og der står her, packed with love. Jeg kan ikke vente. Den her gang har jeg bestilt den store pakke. Jeg glæder mig helt vildt til at se, hvad der er i. Det eneste jeg ved, der er i, det er, at der er en pakke sort strygevinyl, for det har jeg bestilt. Tada! Nå. Som sædvanligt, de lyserøde æsker. Elsker dem. Nå, ja, lad os kigge i den først. Nej, der er noget, som jeg har kigget på hjemmesiden, som jeg ønsker mig. Det er sådan en weeding pin pen. Nej, hvor er den flot. Det er totalt mig. Yay! Det er som at have fødselsdag. Og så er der en nøglering, tror jeg. Det bliver jeg nødt til at åbne med det samme. Ja, det er en fin nøglering, hvor der står Lovecraft Love Tech Wrap. Tech Wrap er jo det mærke, som Akena er forhandler af, og det er et ret godt mærke af vinyl og sådan noget. Så har vi et lille klistermærke, tror jeg. Happy Shopping, Akena. Og chokolade. Faktura og vejledning i heat transfer. Som tom, så er der lige sådan en prøvepakke. Gratis gave til dig fra Akena. Nej, de er fine. Wow. Der er sådan 4 her. Og ja. Prøv lige at se den her på den anden side. Nå, så kommer vi til det store. Der er vinyl sticker paper. Det er jeg spændt på at prøve, fordi jeg har kun haft noget, som jeg har købt på Temu. Og ja, vi kan godt blive enige om, at det ikke er kvalitetsvarer, der kommer fra Temu. Det er okay noget af det, men kvalitet er ikke lige. Matte White Printable Sticker Vinyl. Nej! Det er jeg virkelig spændt på at prøve. Så har vi, det ser spændende ud. Hvad er det? Tech Wrap. Det er craft vinyl i, hvad er den? Står der, hvad farven hedder? Salmon Pink. Ej, den er sjov. Den er virkelig laksefarvet. Jeg har faktisk lige købt en bluse i den farve. Den klæder mig ikke. Det er nogenlunde samme farve som min hud. Men når det er sådan noget til at sætte på ting, så er det noget helt andet. Nå, hvad har vi så? Der er noget flot dernede. Der er mange pæne ting. Ej, altså, det der lige mødte mig, det var det her. Det er begge dele af ting, som jeg har set på inde på hjemmesiden og tænkt, nej, det vil jeg gerne have på et tidspunkt. Det her, det er nemlig Candy Rainbow Stripes, og det er også craft vinyl, altså vinyl til at sætte på ting. Ej, hvor er det pænt. Det er jo total pastel, regnbue, total Jeanette. Og så har vi den her, som er en heat transfer vinyl. Wow! Altså bare, wow! Hold kæft, det er godt den her gang. Det er hollow, altså ikke hul, men hollow rose gold. Altså soft holographic rose gold. Hold kæft, den er flot. Nu kommer alt mit tøj til at have det her på. Det er godt, jeg lige har købt en masse t-shirts. Nej! Og så har vi den her, som er en khaki-grøn HTV, altså heat transfer vinyl. Ej, den er faktisk god. Det er sådan en god neutral farve. Nå, så har vi 2 pakker
med blandet HTV og vinyl. Og som det var fra den anden, i den første pakke, jeg prøvede, det der er klistermærke på, det er det, der er vinylet. Der er de to pakker. Lad os vågne op, ja. Vågn lige op til det. Lad os pakke op. Lad mig pakke op. Og se, hvad der er i. Kæft, den er flot, den lyserøde der, mand. Nå, den får I at se lige om lidt. Der er en sølvglitter, og det er en vinyl. Så er der en grøn glitter, hold da kæft, den er flot. Også i vinyl. Så er der en guldglitter strygevinyl HTV. Jeg deler dem op i det ene og det andet. Så har vi en stribet i, hvad er det? Blå, grøn og gul og hvid strygevinyl. Og så har vi noget mere. Nej, mere den. Ej, den er så fed en vinyl. Det er også godt, fordi jeg har snart ikke mere tilbage den anden. Og endnu en vinyl. Nej, den er fin og pastel lilla. Ej, var der mange gode ting. Og en hvid vinyl. Det er altid godt. Det var den ene pakke. Så kigger vi på den anden pakke. Og der har vi endnu en af dem her, som også er virkelig fed. En vinyl. Holografisk mosaik-agtig. Og en stribet strygevinyl i rainbow. Ej, den er også fed. Sådan lidt hippie-agtig. Og så har vi en strygevinyl mere sådan en holografisk guld. Altså virkelig fed. Og en vinyl. Ej, hvor er den fed. Jeg har den der, jeg ved ikke engang, hvad det er for en, den jeg har. Men den er lysere, så jeg tænker, det er den, der hedder Champagne Gold. Og det her, det er måske Rose Gold eller Copper. Men det er sådan tekstureret, hedder det det? Vinyl. Kæft, den er flot. Og endnu en vinyl. Er den lilla også? Nej, den er... Det er to forskellige lillaer. Eller er den lyserød? Ej, den er nok lyserød. Det her er den lilla, og det her er den lyserøde. Ej, altså... Pastel og glitter, så har man jo meget... Det var den... Jamen. Det er også en vinyl. Ej, hvor er den flot. Den har sådan noget flerfarvet glitter på. Det var en fantastisk pakke. Og så var der også den her, som jeg havde købt selv. HTV i sort. Hold nu op. Hvor var der meget fedt. Se, min stemme er helt gået i overgangen. Så vi havde altså en hel masse strygevinyl. 4 ark strygevinyl. De her 4 ark strygevinyl. Og en hel masse almindelig vinyl. Hov. Der var en sort glitter bagved også, den havde jeg ikke set. Prøv lige at se. Men det er jo totalt J-E-A-N-E-T-T-E. Eller det er jo så den anden vej. Ja. Ej, hvor er det flot. Men... Og så de her. Det er ikke tit, man ser mig mundlam. Men den her pakke er helt fantastisk. Jeg, der kender mig, ved, at jeg elsker glitter og pastelfarver. Og der er stort set ikke andet i den pakke her. Og så det her vinyl, det her sticker paper, det glæder mig virkelig til at prøve. Jeg bliver lige nødt til at tage en ud og se. Ej, hvor er det lækkert. Det er sådan mat i. Ej, det er sgu noget lækkert noget. Og så er der simpelthen en vejledning. Det var det, jeg havde til jer i dag. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I vil se med i min næste video, som kommer, når den kommer. Ha' det rigtig godt, og husk at passe godt på hinanden. Hej. Hold kæft, den var god, mand.